Hej alle sammen, velkommen til min channel. Jeg vil gerne lave en outfit of the day video, hvilket jeg ikke har lavet før, så jeg håber det her det går. Det jeg har på, det er en rød cardigan fra H&M. Den ser sådan her ud. Og den har sådan nogle søde flæsekanter. Den er af bomuld, tror jeg nok. Og så føles det også, som om der er lidt uld i. Så den er god og varm at have. Og inden under cardigan, der har jeg en dyb mørkelilla farvet trøje på. Fra H&M også. Den er også langærmet. Og så har jeg sorte gamager på fra Pieces. Og så har jeg sorte hyggesokker på, som jeg lige prøvede at vise der. Ikke særlig elegant. På til. Ja. Og så har jeg så den her mobil iPod holder ting på fra Pieces. Ja, mit hår det er løst og kedeligt i dag, men det er søndag så. Og det samme min makeup, den er det er også bare mascara, fordi ja, der er ikke rigtig nogen der skal se mig i dag. Så det var det. Jeg håber at den her video blev god nok. Undskyld hvis jeg har klippet lidt meget i den, men jeg er lidt, jeg kan ikke tale i dag. Så ja, hej hej.